Hej alle, det her det er så for at vise min progress og på det nye iSabo NGS. Ja, selvfølgelig af gode grunde kan det her ikke optages på iPhone, eftersom det ligesom er lavet, ligesom kører på iPhone, ikke? Så jeg er ligesom lidt bundet til at køre med det her webcam. Pis. Først og fremmest, hvad tema er der vel noget? Og egen baggrund? Nej, fuck det. Her har vi indtil videre iSabo NGS, som det ser ud. Du ser, at det indtil videre er der ikke ændret ikonet, men jeg har planlagt at lave lidt tuning på ikonet, så det bliver lidt federe. Så kører vi. Der står stadig iSabo NG, som du nok bemærkede der, så loader det ekstremt hurtigt. Nu ved jeg godt, det er en iPhone 3GS det her, men det burde også godt loade meget hurtigt. Jeg har ikke testet det på den gamle iPod Touch 2G endnu, men det kunne være, jeg skulle gøre det for at teste den hastigheden. Første gang du åbner det, så kommer der en pop-up frem, der siger velkommen til iSabo NGS. Det der, det er første gang, bla bla bla. Og lidt information og god fornøjelse med det nye iSabo NGS. Som sagt, det her det er egentlig stadig under udvikling. Det er ikke færdigt endnu. Det her, det er ikke, egentlig måske bare for at slukke tørsten på de fleste, som du sidder der og hunger over, hvordan kommer og spørger mig hele tiden, nu er det færdigt. Okay, se, det er ikke færdigt. Som nok bemærker, så er barn ikke blå længere. Og det behøver så ikke være grøn. Jeg skal vise jer lige om lidt. Først og fremmest, I kender nok login skærm. Hernede så kommer en lille nulstillet knap. Den har jeg lige brugt for at få velkomstskærm op. Nulstillet knappen nulstiller hele iSabo, som der du installerede det første gang. Den sletter alt, hvad der er ved en brugerdata og sådan noget der, så hvis du for eksempel jeg har lavet det for, hvis nu for eksempel skulle hvis nu du vil låne den ud til en eller anden, eller en anden skulle på iSabo via din, så kan du lige trykke nulstil, og så er der sikker på, at de ikke kan komme ind og bruge din bruger. Lad os lige logge ind. Husk at sætte huskoder til. Sådan der. Log ind. Tjuk. Nu så jeg så ikke det der sker, når man ikke bliver logget ind. Det der sker, hvis man ikke bliver logget ind, altså at ens kodenavn og brugernavn er kodet forkert, så kommer der nu en pop-up op, hvor der står, at det ikke kunne logges ind. Jeg har så tagwallen. Ligner sig selv. Den har så også fået alle de nye smileys. Skulle se, der var Frankenstein smileysene. Så er der også, hvilket er en meget requested ting. Der er, jeg ved ikke hvor mange, der har efterhånden spurgt mig om Robin, please. Der er sådan en fejl der, som jeg også er opmærksom på. Jeg arbejder på for at fikse. Så har vi også post. Og den kommer som en komplet liste over alle dine postbeskeder, hvor efter du for eksempel kan tryk på en, så kan du læse den. Du kan også få den her lille tryk her, whoopsie, så kommer der en send frem, så kan du sende post via iSabo. Der er også noget helt nyt, jeg lige har fået lavet i dag. Nyheder. Også meget requested. Her, nu er vi så inde i nyheden ny server. Som vi ser, der står alle tekst, der står på den normale Sabo. Og så har vi sådan den her liste her, hvor vi kan se det. Den henter de seneste 20, og der er også artikler. Den henter også de seneste 20 artikler, hvor du kan se. Du kan trykke på hver, så kommer den frem. Den her del heroppe, den skal jeg lige have fikset med, at der er AO-fejl. Du kan se, der kommer endda billeder med, og det hele er der. Så har vi så en af de ting, som vi sådan synes var sjovt at lave, og så nok fikser det, at der er ikke så meget grafisk, altså godt nok er der kommet baggrund på en side, men jeg synes, at der mangler lige lidt. Så er der så også den grønne der. Tryk på indstillinger. Indtil videre er der ikke så meget, men der er det her. Bemærk, når jeg slider det her, så skifter farven derop. Her kan du selv mixe din egen farve via rød, grøn og gul farve. Så hvis nu vi simpelthen gerne vil have, kan man så prøve at mixe det lidt sammen, så hvad man nu synes, det skulle være fedt. Sådan en vi prøver at fikse noget sejt her. Ah, noget sejt.
tager man sådan en, for eksempel sådan en lilla, så er det, hvad du gør, det er bare at trykke tilbage. Og nu er din egen sabro lilla, så du simpelthen trykker tag wall, så er den også fået den der nede af lilla. Og det bliver den ved med, så nu vi går ud af ISAW. Nu åbner det igen, hør på det musik. Det var iPod. Gå ind i ISAW igen. Shipsy. Så kan du se, den er stadigvæk lilla. Det vil sige, den gemmer. Den gemmer selv dine indstillinger med, med at logge ind. Det er så også med hensyn til husk logge ind. Det hedder så husk kodeord nu. Den husker automatisk brugernavn lige meget hvad. Jeg synes, det var sådan lidt noget af fis, at når du kommer til at ramme husk kodeord for eksempel, og så ikke logger ind, så mister du så det. Så skal du lige skrive brugernavnet og alt det der igen. Og til det er selvfølgelig meningen at skulle bruge nulstil kode. Hvis vi lige prøver at slå nettet fra. Der. Så hvis vi trykker på ISAP og NG. Yes. Så kommer der ingen forbindelse. Så står der så lidt information om, hvad man skal gøre. Jeg er ikke sikker på, om jeg fik fikset sådan, så at det er muligt at trykke prøv igen. Som det er meningen, der er en lille prøv igen knap. Og jeg er ikke 100, men jeg tror det. Så vi prøver at trykke prøv igen. Nej, så går den bare tilbage igen. Det skal lige have fikset. Jeg skal bare trykke, have lavet en release på den. Men det er sådan set det, som det nye ISAP NGS har indtil videre. En ting, jeg næsten kan love kommer, det er profiler. For jeg har fundet nogle smarte metoder, så jeg kan integrere det i tagwallen og så videre, så at du kan få din profil på den her også. Så har vi så selvfølgelig også log A og alt det der. Men alt er lavet via navigation controllers nu, hvilket gør det kører så hurtigt, som det gør. Der er sådan en demo af nulstil. Et klik. Tsk. Og så på NGS. Ej, så på NGS er nu nulstil. Luk og åbne. Genåbne program. Tsk. Grunden til, at du bliver nødt til at lukke og genåbne, det er, fordi Apple ikke tillader, at du lukker og åbner programmet selv. Det er ikke dokumenteret. Du kan jo gøre det udokumenteret, fordi man så kommer det ikke på App Store. Så når du åbner den igen, så er den ligesom fornyet. Jeg håber det ligesom er nok til at stille sulten for, eller stille sulten at give et fix for den nye version af iSabro. Der er ikke rigtig noget, jeg kan ikke rigtig love nogle dage til det udkommer. Jeg vil sige at det er tæt på at være færdigt, der mangler lige de der små ting som profil. Og så tror jeg også, at jeg lægger forrummet ind, som der er i ISAP NG. Grunden til, at der ikke er det lige nu, det er fordi, at ISAP NGS er igen bygget op helt forbundet af. Altså ISAP NG, det var egentlig faktisk, det er helt nyt. Der var ikke noget med brugt noget gammel kode. ISAP NGS, det samme princip. Der er ingen gamle ting brugt overhovedet. Alt er nyt. Hvilket virkelig har og så hjælp, det kan du også godt se, jeg er blevet meget bedre til at programmere til iPhones nu. Og derfor har jeg kunnet lave det her. Tak for at se med, og glæder jeg til at tage sig på NGS.